I dag blev det endelig tid til endnu en episode af den nye serie på min kanal, Brokbass Adventure. Den respons og support, jeg har fået på den første episode, har været virkelig fænomenal, så først og fremmest vil jeg bare gerne starte med at sige tusind tak til jer alle sammen for det. Og med det, så synes jeg sådan set bare, at vi skal hoppe direkte ind og tage et kig på holdet her, hvor vi slap sidst. 7 opgraderinger kom der ind i sidste episode, hvilket betyder, at vi er 3 opgraderinger fra at have et fuldt rare bronzehold, hvor vi rent faktisk kan begynde at hoppe op til noget non-rare sølv, så det måske bliver en lille smule bedre. Jeg fik også en masse kommentarer på sidste episode omkring forslag til, hvad man kunne gøre ved serien osv., og jeg har faktisk skrevet en hel masse af det ned, så jeg føler egentlig bare, at jeg vil starte med det her. Først og fremmest, fantastisk idé. Der var flere faktisk, der skrev, at jeg skulle ændre Drogba til nummer 11, og det gør vi selvfølgelig der. Det giver mening. Det var hans nummer pretty much hele hans tid i Chelsea, så det føler jeg var sindssygt oplagt. Og så har vi også, der var nogen, der skrev, at først og fremmest skulle jeg prøve at kigge på nogle flere regler til, hvordan jeg kan få point, altså opgraderinger og så videre. Det vil jeg komme ind på bagefter. Der var der først en, der skrev, at jeg skulle give Drogba en chemistry style. Og jeg er sådan lidt i tvivl om, hvad jeg egentlig gerne vil smide på ham, fordi egentlig det, jeg allerhelst vil opgradere på ham, det er sådan set hans dribling. Fordi man kan sige, at fysikken mangler han ikke, afslutninger mangler han ikke, hurtigheden er sådan lidt, okay, det er fint nok. Hans største problem, det er jo det her med, at han er sådan en stor tank, du ved, han er bare svær ligesom at styre, fordi han ikke har så høj agility. Så jeg tænker, jeg giver ham den her afslutter her. Hvis der var en, der gav både pace og driblinger, det ved jeg ikke, om der er. Så har jeg i hvert fald ikke, og så er jeg bare en retard. Men jeg tænker, vi går med den her. En afslutter, får skudopgradering, får driblingopgradering, det passer mig sådan set. Helt fint. Og så har vi til sidst folk, der også foreslår igen det her med nye regler til, hvordan man kan få nogle opgraderinger, fordi ja, I så, hvordan jeg strugglede i sidste episode. Jeg tænker, det kan være en god måde på at gøre det bare en lille smule, ikke hurtigere, men I ved, sådan at jeg rent faktisk trods alt alligevel kan komme op og spille med nogle lidt sjovere spillere, i stedet for at skal være stuck med det her hold. Så der er 2 nye regler, jeg har valgt at tilføje. Den første, det er, at hvis jeg får en sejr, så tæller det også for en opgradering i sig selv, altså en enkelt spiller må opgraderes. Og en lidt anderledes sjov regel faktisk, det var, at hvis jeg scorer med Drogba uden for feltet, så tæller det for 2 opgraderinger. Det vil sige et langskudsmål, eller kald det hvad du vil. Så længe det mål, jeg scorer med Drogba uden for feltet, så må jeg opgradere 2 spillere, i stedet for kun en enkelt. Og det vil altså sige, for lige at samle op på det her 100%, og reglerne kommer lige til at skrive på skærmen her også. Reglerne er således nu, at når Drogba scorer et mål, så får jeg en opgradering. Når Drogba laver et assist, så får jeg en opgradering. Hvis det mål, jeg skulle med Drogba er ude for feltet, så får jeg 2 opgraderinger. Og sidst men ikke mindst selvfølgelig, hvis jeg rent faktisk vinder en kamp, så tæller det også for en opgradering. Og så er det helt vist også på plads. Udover det, så skal jeg egentlig bare have spillet en kamp med det samme. Jeg ved dog, hvor folk der skrev sidste episode, at det her med Division Rivals, som jeg selv meget hurtigt fandt ud af, så er det mega tryhard. Sådan ekstremt meget. Så jeg tror, der var nogen, der skrev, at jeg skulle prøve det her venskabskampe. Og ja, jeg har det sådan lidt, lad os give det et forsøg. Forhåbentlig er der ikke så mange, der tryharder lige så hårdt i venskabskampe. Og vores modstander, mine damer og herrer, ham har vi her. Jesus Christ, et hold. Men jeg tror også bare, jeg er nået det punkt, hvor jeg skal indse, at vi kommer ikke til at møde trash hold her. My man bruger Ben Chilwell. Venstre bak på center bak, okay? Man kan åbenbart også godt have behov for at svede i fucking venskabskampe. Drogba her. En på lidt dybden. Drogba igen. Får den der. Let's go, Drogba. Hvor er det vigtigt. Jeg tror, bogstaveligt talt, well, okay, det er så også kun vores tredje kamp, vi spiller online, kan man sige. Men det er alligevel første gang, vi får en i serien. Det er rimelig sikkert, det første gang, right? Det tager vi i hvert fald. Om det er første gang, vi får en, eller hvad det er. Det der, det er simpelthen bare... Jeg fik ikke lov til at se replayet, okay. Nå, no, anyways, vi skal med Drogba. Let's go. Nej. Oh my days, jeg kunne ikke få lov til at styre den spiller, jeg ville, men se en feberredning af keeperen. Så har vi Holland derude. God pace. Spørgsmålet er, om vi skal prøve at smække den mod Drogba. Ja, det var lidt deromkring, jeg ville lægge den måske ikke så langt væk fra ham. Lige over til højskøjten der. Det er simpelthen så lækker, Drogba. Okay. Han er turned up i dag, Drogba. Lad os se, om han er turned up på hjørnespark også. Den ligger for tæt på keeperen. Samler op igen. Der var ikke rigtig nogen der. Det var simpelthen så elendigt lavet. No way, jeg smider den på det her. Det var simpelthen så dumt lavet det der. Come on, kan vi forsvare den her hjem? Oh my days. Hvor er det klamt. For fuck's sake.
Jeg smider den for dumt, ikke der. Det er min egen skyld. Men at han så alligevel sådan får lov til at løbe igennem mit forsvar og få returbolden og sweater den. God damn. Godt spil det her. Drogba ind til højre benet. Drogba. Oh my days. My guy. Han flækker den op i krydset. Og vi får han igen. Hold da kæft, jeg får lov til at få meget plads med Drogba den her kamp. Det er faktisk lækkert, for det var bare det, jeg ikke kunne i de andre kampe, jeg spillede sidst. Hvorfor må jeg ikke se målet? Nå, anyways, det jeg ikke kunne få lov til i de sidste kampe, det var nemlig det her med rent faktisk at få lov til at lave noget med Drogba overhovedet. Han var mandsopdækket. Den her gang, prøv at se igen. Han er der bare. Få lov til at spille med ham. Det er så fedt det her. Oh god. Goddammit. God plads han har her. Og vi kan ikke få lov til at komme ind på kroppen. Hvorfor er det min forsvarsspiller? Han løber væk fra manden. My guy, nummer 4. Du løber væk fra din mand. Are you stupid? Er det godt spillet? Åh, det er så, også så lækkert taget. Please, han skal ikke få lov til at score på sådan en der. Jesus, god redning. Så har han løbet. Ja tak, Tella. Du har lidt pace. Come on, man. Du kan da godt sætte en spiller som Tess. Hvem har vi ind over der? Der kommer sgu lige en Curtis Jones. Ikke dårligt. Goddammit. Det var sådan overhovedet ikke, da jeg parrede den hen endda. Det var det værste for det hele. Nu kan han bare få lov til at gå igennem forsvaret. Jeg havde læst den der aflevering. Oh my days. Jeg synes, ham der keeperen der. Han er vanvittig. Nej, Brentford. Did you even try? Okay, det er godt lavet. Seriøst. Brentford er legit skyld i samtlige mål, vi har lukket ind. Jeg ved godt, han er 59 rated bronze, men altså, manden er ikke amatør. Han er legit elendig. Men to be fair, jeg ved ikke, hvad jeg forventer af en spiller, der næsten har det samme navn som Martin Brentford. Ja tak, så er der god plads her, Drogba. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke... Jo, ved du hvad, han får en sgu med alligevel. Drogba, der skal være kasse her, Drogba. Ja tak. 3-3 til os. Hattrick af Drogba. 3 basser alligevel, det havde jeg... Jeg havde ikke regnet med det. Jo, okay, måske havde jeg regnet med 3 basser, men så havde jeg også regnet med, at vi havde lukket sådan 10 mål ind ud over det. Honestly, at den står 3-3 efter 73 minutter, det er et kæmpe win i sig selv. Sindssygt, det der, Drogba. Sindssygt. Til Bogus. Oh my days. Han er igennem. My guy. Det korte. Jeg fuckede det der. God. Jeg troede han ville rykke sig ud med keeperen. Nej, hvor er det dumt, jeg ikke scorer på den der. Men nu er min modstander sikkert nede at score lige bagefter. Come on. Nej, jeg havde endda læst den. Jeg stopper op med min spiller for langsom. No way han scorer der. Seriøst. Ham der keeperen, jeg har inde på mål. Han er sindssyg. Drogba, hvor er løbet? Det kommer der, muster sig igennem. Hvem har vi inden foran? Curtis Jones! Den skal simpelthen bare i kassen. Oh god, og så prøv at se den plads, han har nu. Brentford, you have one job. You have one job. Come on, Brentford. Hvor er det sindssygt. What a tackle. Jeg tager alt tilbage, jeg nogensinde har sagt under Brentford. Du er den bedste spiller, jeg nogensinde har set. Så skal han lige... Nej, det kunne han ikke. Vi kan få en sidste chance her til gengæld. Drogba! Oh my god, Drogba! Til højre benet! Oh my fucking days, Drogba! Vi gør det! I det aller sidste spilleminut, så får vi den igennem til Drogba. Jeg er så hyped, dude. Jeg kan ikke beskrive, hvor fucking fedt det der føles. Det her, det har bare været en kamp, I har siddet så meget på. Vi skulle simpelthen... Well, det gør vi så også nu. Vi skulle simpelthen vinde den der kamp. I'm sorry to say. Og så kommer den med Drogba til sidst. Ice in his veins. Vælger lige at lave dragbacken. Og afgør altså kampen til vores fordel. 4-3. Man havde 10 skud. Det skal så også siges, hver gang jeg havde bold med Drogba ude for fældet, så hamrede jeg bare til den. Og det giver altså på det til sidst, at vi bliver ved med at køre på Drogba, fordi manden, han kan bare score basser. 4 mål. 4 assist af Bogus. My G, han er vanvittig. Nej, prøv at høre.
I'm sorry to say, det er bare en venskabskamp. I don't give a fuck. Det er så hype over det der. Det er simpelthen... Det er fantastisk på samtlige måder. Fire baser, mine damer og herrer. Og ikke nok med det. En sejr. Det vil sige, alt fem opgraderinger skal der ind på holdet nu. Og det sjove, det var faktisk, at jeg nævnte det her med, at der var kommet en del forslag til altså flere pointregler, eller flere opgraderingsregler. Og en af dem, jeg faktisk også overvejede at tage med, det var, at et hattrick også var lige med en ekstra opgradering. Det vil jeg faktisk sige, at faktisk, hvis jeg havde taget det med, skulle jeg have haft 6 opgraderinger nu. Jeg valgte så alligevel trods alt ikke at tage den med. Men det er bare lidt sjovt at tænke på, fordi well, det havde været lidt sygt, hvis jeg havde. Det er fuldstændig vanvittigt. Seriøst, jeg kan ikke beskrive det. Først og fremmest, Drogba, kæmpe based. Bogus, mega based. Og jeg føler faktisk, mange af de spillere, som jeg også ligesom fik opgraderet, for eksempel Holland og så videre, Curtis Jones, spillede rigtig, rigtig godt. Selv, prøv at høre, ham her White Man er... Altså, om Tottenham fans, alt lort, jeg nogensinde har sagt om jeres klub, jeg tager det tilbage, fordi I har åbenbart den bedste bronzemålmand i hele FIFA. Seriøst, han reddede min røv den kamp. En af til gengæld ikke reddede min røv. Brentford, der er nej. Get lost. Elendigt. Men som sagt, fem opgraderinger blev det altså til oven på den kamp, hvilket vil sige, vi skal ud og finde fem nye spillere, og endnu federe, vi skal have vores første sølvspiller på holdet. Og således skete der altså lidt på holdet, mine damer og herrer. Tre nye spillere er kommet ind. Først og fremmest Mark Gøhi fra Chelsea, men han er så skiftet til Crystal Palace, kan man sige. Så har vi Tanganga fra Tottenham også. Så faktisk det er sjovt, at vi får nogle sådan, hvad kan man sige, kendte spillere ind. Altså folk, man rent faktisk har hørt om før. Det samme har vi altså også om vores nye højrekant, Reece Nelson, som jeg faktisk synes er et virkelig, virkelig decent kort. Fin pace, fin dribling. Skudafleveringen er okay. Han har endda 4-stjerne skills. Virkelig fornuftigt. Jeg ved godt, at I sidder og tænker, nogle af jer måske tænker nu, Kraus, du har kun købt 3 nye spillere. Var det ikke 5 opgraderinger, du skulle lave? Det skal siges, det er fordi, som sagt, ja, der er 5 opgraderinger, men i stedet for, at jeg går ind og køber, altså basically de 3 spillere, jeg manglede opgraderet, det var mine 2 centerbacks, og det var min højre kant. I stedet for at gå ud og købe 3 rare bronzespillere, og så køber 2 non-rare sølvspillere, så tænker jeg, at jeg vil godt bare bruge 2 af mine opgraderinger på at gå direkte fra non-rare bronze til en non-rare sølv, både på min centerback og på min højre kant, og så min 5. opgradering er så gået på at opgradere min sidste non-rare centerback til min rare centerback. Jeg håber, det giver mening for jer i hvert fald. Det er 5 opgraderinger i alt, og som sagt, vores første sølvspiller inde på holdet, hvilket er så hype. Men ja, jeg tænker faktisk ikke, der er så meget andet for, end vi bare skal ind og spille endnu en kamp. Og det næste hold, vi møder, det ser således ud her. Okay, well, han har et Brøndby-logo. Spørgsmålet om, han er Brøndby-fan. I hvert fald sige, han bruger, well, han bruger Varane og Koundé. Ja, meget, meget sved, men oh well. Lad os se, om Drogba ikke alligevel kan rive dem lidt rundt. Ja, det her, det kan godt gå hen og gå galt. Nej, også bare fordi, jeg så åbenbart ikke kan finde ud af at følge med Adama Traoré alligevel. Han kommer ind til venstreskøjten der. Seriøst, hvordan er ham der White Man så god? Ja, den er så læst, den der makker. Drogba her får den. Ind til venstrebenet, Drogba! Mine damer og herrer, seriøst, hvor kommer alt det her fra? Holy damn. Vi skulle have begyndt at spille venskabskamp noget før. Til hvem end der foreslog det i sidste episode, tak for det. Det er meget sjovere det her. Ja, det er farligt. Ja. Og igen, og hans angriber, de bare så sved os. Muriel her. Jeg forsøgte at rykke på keeperen, det var for sent. God damn. Se, det har været mit problem i løbet af hele serien. Det er bare det her med, at mine forsvarsspillere bare ikke rigtig kan følge med deres angriber. Altså, my man har Adama Traoré, og han har Muriel. Det er svært at gøre noget ved det. Åh, prøv at se igen. Seriøst, jeg forstår ikke, hvorfor min forsvarslinje konstant er så høj. Åh, Tanganga, come on, du kan godt følge med Mertens. Come on. Ja, det er godt træk, jeg havde lidt læst den. Åh, det kunne have blevet meget farligere, det der. Dammit. Ja, hvis jeg føler, at vi skal satse der, så alligevel var det måske dumt. Jeg tror sgu, det var dumt af mig. Rykker på keeperen. Det var jeg så for lang tid om. Åh, seriøst. Jeg forstår ikke, hvordan mit forsvar står så højt, men jeg har selvfølgelig ikke ændret på det. Jeg synes bare, det er vildt alligevel, at det står så højt, bare som standard. Det tror jeg sgu lige, jeg skal have kigget på. Vi får den lige prikket. Det er faktisk meget heldigt. Det er Drogba i dybden her. Drogba, venstre benet, den skal være der. Ja tak, mine damer og herrer. Ligget bolden op. Lidt heldigt, vi kommer igennem. Men det skal vi også med. Også fordi min modstander også bare får lov til at løbe igennem. Så synes jeg kun det er fair. Jeg får chancen også. Drogba, 2 kasser allerede i den her kamp her.
masser af tid endnu til at score lidt flere. Nej, så får han skudt igennem alligevel, og selvom jeg står sådan midt i vejen. Det er fandme lækkert det der. Så kan vi køre et lille kontra her. Pogba i dybden, og han er simpelthen igennem. Oj, og han kommer hurtigt ud med keeperen, det var ikke klar på. Jesus, han stormede bare ud i ham. Hvad nu det? Hvor kom det fra? Det kom ud af ingenting. Hvad vil min modstander bare ikke tabe? Til en med næsten fuld bronzehold? Det tænker jeg nok. Well, no, jeg ved ikke lige hvad der skete der. Det var faktisk lidt trist, fordi jeg nød virkelig den der kamp, da jeg følte, at det var meget lige. Meget sjov at spille. Også bare fordi, nu gik det lige så godt. Drogba med de to mål. Og vi havde muligheden, vi havde sgu muligheden for at score det tredje deres. Nå, det er der ikke så meget at gøre ved. Kampen slutter 2-2. Skal jeg være helt ærlig, jeg tror egentlig bare, det jeg gør her, det er, at jeg siger bare, kampen endte 2-2, og jeg får de to opgraderinger for Drogbas to mål. Jeg tror faktisk bare, det er det, vi gør. Også selvom det er lidt nederen. Well, mine damer og herrer, byd velkommen til holdets to nyeste skud på stammen. Vi har altså først og fremmest vores nye venstre bak. Jeg ved ikke, hvordan du, om du siger Kabavnik, eller om du siger Kabavnik. Men anyways, man har pace, så I ved, at det er godt nok, det er godt nok for mig. Og vores anden spiller, vores anden nye spiller i hvert fald, det er Matt Smith fra City. Jeg har aldrig hørt om ham før, men manden, han har pace, og han har fysik. Det synes jeg sgu egentlig er, ja, det er lave krav, jeg stiller, det ved jeg godt. Det er ikke særlig høje kriterier, der skal opfyldes her. Det kan vi hurtigt blive enige om. Men jeg føler egentlig bare, at de begge to passer godt ind. Jeg føler, at det var de to sådan naturlige opgraderinger at komme ind og få fat på. Hvilket vil sige, at vi allerede har 4 sølvspillere nu på holdet. Det er altså kun 6 bronzespillere nu, der mangler at blive opgraderet. Og det skal vi selvfølgelig se, om vi kan forsøge i vores tredje og sidste kamp i den her episode. Og den modstander, vi står overfor i den kamp, har et 196 rated hold. Ja, jeg tror hvis bare det her er en af de kampe, hvor man tænker, den skal bare overstås. Lad os prøve venstreskøjten. Drogba, ikke dårligt. Et fornuftigt spil det her faktisk. Reece Nelson med bolden. Finder en Didier Drogba ind til venstre benet. Åh, hvis jeg vidste, jeg havde fået så meget plads, så havde jeg gjort med ud af det der. Drogba kommer udenom forsvarsspilleren her. Har den faktisk endnu, Drogba, der skal bare afsluttes der. Puh, et hook, han får sendt afsted. Tror jeg, hvad, vi holder på den, Lad være med at tage hjørnsparket ind til Drogba igen her. Ligger den ind. Åh, det var frækt. Ja, det er lidt noget lort, det her. Det kan gå ind og gå galt. Åh, det er så tæt på, vi kommer ind på ham der. Så har han til gengæld muligheden her. Ja, det er godt spillet. Leroy Sané. Oh my god, hvor er det der bare til grin. Ja, det er godt spillet. Jeg åbner op for meget der. Det er dårligt lavet mig. Virkelig, virkelig amatøragtigt lavet. Jeg skubber op på den der. Det var simpelthen så unødvendigt. Lige en sidste mulighed inden pausen måske. Skal i hvert fald til at være nu så. Godt spillet. Drogba her igen. Hvorfor fortsætter han ikke sit løb? Ved du hvad? Okay, vi tager den alligevel med. Jeg forstår ikke, hvorfor Curtis Jones ikke fortsætter sit løb, for jeg holdt L1 inde. Men vi tager det. Et mål af Drogba. Det er det vigtigste. Det er det, der tæller. Come on. Ja, jeg giver alt for meget plads. Jeg giver alt for meget plads der. Igen. Problemet er også, jeg sidder og siger, at jeg giver alt for meget plads. Jeg tror også bare, jeg må indse, at jeg kan ikke gøre mere, end jeg kan gøre med det her fucking hold. Åh, come on. Jo, ved du hvad? Ah, det er så heldigt, det der. Drogba her. Den skal være der, Drogba. Det er simpelthen for sygt, han ikke scorer der, Drogba. Får den i anden omgang her måske. Jeg forstår ikke, hvordan han ikke sparker den der ind. Og så også bare, at han så får returen og vælger at hoppe over bolden. Ah. Ej. Nope. Okay, altså en ting er, at han sætter os godt på den første, han laver, men hvordan vi ikke får fat på bolden i anden omgang, det forstår jeg altså ikke. Prøv at satse der. Og det giver faktisk pote for en gang skyld. Drogba i dybden til Bogus. Chancen her.
Det er så sygt. Det er simpelthen så sindssygt, vi kun har scoret et mål i den her kamp. Det er godt spillet, det der. Prøv den lave. Får den igen her. Hvem har vi inden foran der? Åbenbart ikke nogen. Har den endnu. Reece Nelson. Til Drogba. Drogba! Oh my god, dude. Seriøst. Hvordan taber vi den her kamp 4-1? Hvordan taber vi den her kamp 4-1? Fordi, boys. Check lige det der. My guy havde 4 skud på mål, og han scorede på alle 4. Det er simpelthen for sygt. Det er simpelthen for sindssygt. Altså, I'm sorry to say, men vi var så meget bedre end ham her. Drogba havde 10 afslutninger, 8 inden for rammen, scoret 1 mål. Altså, hvad skal man så gøre? Anyways, boys, jeg er lidt ked af, hvis mit humør ikke virkede til at være helt i toppen i den der kamp der. Basically, det I skal vide, det er, I ved, min kamp lige den, inden den her, som I har set i hvert fald, den blev jo så 2-2, fordi lige pludselig jeg mistede bare connection til min modstander. Det, der så skete, da jeg går ind i endnu en kamp. Jeg bagud 1-0 ved pausen, men kampen er virkelig lige, jeg føler, at jeg er ret godt med. Jeg føler faktisk, det var en sjov kamp at spille alligevel. Så mister jeg også forbindelsen til min modstander. Så jeg, okay, jeg tager en til. Den kamp er jeg bagud 3-0, jeg tror, der spillede sådan 80 minutter eller sådan noget. Men jeg havde ikke det helt store problem med det, fordi det var faktisk en sjov modstander, jeg mødte. Altså, det var ikke en tryharder. Det var to personer, der spillede sammen. De lavede bare skills og alt muligt, prøvede at score gode mål. Så det var bare virkelig fedt, faktisk. Der får jeg så til disconnect. Så jeg får 3 disconnects i streg. Så hopper jeg så ind i den her kamp her. Og ja, så udspiller jeg så en modstander, der har et 196 rated hold, og taber alligevel 4-1. Så det er derfor, mit humør lige var sådan lidt øv, fordi ja, det er legit 3 kampe i streg. Den ene af kampene har jeg jo så sjovt nok taget med, det var den, I så lige før med 2-2, men de to andre kampe kunne jeg legit ikke have med. For jeg var bare sådan, altså, der var bare ikke noget, jeg følte bare ikke, der var noget at vise, hvis jeg alligevel disconnected, så jeg valgte at give det en chance til at tage en kamp til. Og så det her, man får, det var bare sådan lidt, ja, det var bare lidt irriterende, det er derfor, mit humør var sådan lidt øv. Beklager. Jeg følte bare lige, at jeg ville lige nævne det for jer i hvert fald, hvis det var, I sad selv og havde den tanke. Anyways, boys, det blev trods alt alligevel til et enkelt mål at Drogba, hvilket i øvrigt, det skulle have været sådan 5. Det er en anden snak. Det betyder, at vi får en ny opgradering, hvilket vil sige, at jeg har brugt den på at hente James Justin ind fra Leicester. Så endnu en, altså det er faktisk over meget, vores hold sådan mere og mere begynder at bestå af unge spillere, vi sådan kender. Curtis Jones, Reece Nelson, Gyhi Tanganga, nu også James Justin. Det synes jeg egentlig er lidt sjovt, men hey, vi kan sige, okay, vi kommer op og får sølvspillere på holdet den her episode her. 5 af slagsen endda. 4 bronzespillere, der mangler at blive opgraderet. Alt, når alt kommer til stykket, og selvom jeg var lidt pissed over måden at afslutte den her episode på, så har det faktisk været virkelig godt ud over det, fordi jeg har trods alt spillet 2 kampe. Den ene af dem vandt jeg på mirakuløs vis. Den anden var en virkelig lige kamp, hvor jeg også bare irriteret over, at jeg ikke fik lov til at spille den færdig. Det er, hvad det er. Men i hvert fald, om ikke andet, så synes jeg faktisk, det var et virkelig stort improvement at spille venskabskampe. Altså fordi, igen, bogstaveligt talt, alle 3 kampe var jeg godt med i. Anyways, holdet ser altså sådan her ud, som sagt, efter slutningen på episode 2. Så det går fremad. Det kan jeg tydeligt mærke også, når jeg spiller med spillerne. Altså sådan en som Tanganga, han er sindssyg. Legit. Det er ikke fordi, jeg sidder og tager hans taktninger med, men jeg kunne lave en compilation med dem. Han er vanvittig. Og Gyhi også, og sådan nogle spillere, der er kommet ind. Så der sker rimelig meget. Jeg kan mærke, at det bliver sjovere og sjovere at spille med, jo højere vi kommer i kvalitet selvfølgelig. Men for nu, så var det som sagt det for den her episode her, mine damer og herrer. Som sagt, beklager måden lige skulle afsluttes på. Det var ikke min mening. Der er ikke så meget at gøre ved det. Om ikke andet, så håber jeg, at jeg er nyt episoden. Trods alt, fordi det har jeg faktisk virkelig. Jeg synes, det var virkelig sjovt at spille, hvor man rent faktisk kan være med mod sine modstandere. Så ja, jeg håber, I har haft det på samme måde i hvert fald. Men udover det, så er jeg altså gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi er ligesom alt sammen. Hvis jeg er nyt den her video, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.